Så lige et ekstra skur her, det er faktisk rimelig stort. Det er så ikke i forbindelse med selve huset, altså udenfor. Ja, brugt så meget i slutningen af sidste år. Der skal trækkes til. Ja. Og der er Er det bare trække håndtaget op, eller hvad? Okay. Smæk lås. Okay. De 2 p-pladser blev fyldt. Ja. Altså i tilfælde af, at vi måske bliver nødt til at have en bil med, eller afhængig af, hvor vi arbejder. Ja. Ellers så kunne man jo også bruge det der, så man kunne holde det af, hvis det var. Ja, det Jeg kunne forestille mig, at der er dejligt læg heromme. Og så varm mod haven. elmåler der. Det var så bare ikke det ned foran den dør. Og lige en grill. Det var noget folk selv har bekostet. Ja, hvis skulle man jo vælge det, så er der. Så er der altså. Og så en lille have der. Og der er jo ledninger over det hele have. Ja, det gør jo altså. Det er en unik zone. Der er i hvert fald noget at lave herude. Ja. Jeg trænger lige til en kærlig hånd, men altså det er jo... Er der noget, er der direkte noget kælder eller sådan noget, eller hvad er det, der er lukket af for det? Der er lidt ned under. Okay. Det er faktisk kun ned under det ene værelse der på hjørnet. Okay. Du kan ikke stå oprejst. Nej, okay, altså det er en decideret krybekælder. Hvis der ville man kunne, for eksempel hvis man har været i Tyskland og købe sodavand, så kunne man smide det dernede. Ja. Mm.